Mit navn er Susanne Sinet, og jeg er indehaver af Foodjoy. Min store passion er jo også at være produktudvikler, og det synes jeg, at jeg er kommet godt i vejen med. Jeg har to produkter, og den ene det er hvedegræs, som er en hvedegræsjuice, der bliver frysetørret. Alle mine produkter er økologiske. De er bæredygtige, det vil sige, at de bliver dyrket tæt på. Og det er det, der hedder superfood. Og så er det også raw food, fordi når du fryser tørre, så kommer du ned under de 40 grader. Jeg vil lige vise dig den her også. Der er også grønkålen, som også er dansk dyrket, lige så vel som hvedegræsen. Når man fryser tørre et produkt, så bevarer man alle næringsstoffer. Men man bevarer også alle de sekundære stoffer, altså enzymer og så videre. For mig har det stor betydning, at når man får sådan noget superfood, at det også er det i, der skal være, så forbrugeren får så meget ud af det som overhovedet muligt. Jeg har taget kontakt til FFI, altså Food Future Innovation, for at præsentere mit produkt, fordi udover at lave en hvedegræsjuice, så er der et restprodukt, der hedder pulpen. Og den vil jeg jo rigtig meget gerne udnytte. Og de har simpelthen troet på min idé. Og nu er jeg i gang med et meget spændende produkt. Det er at lave en komave, så vi kan optage alt næring. Og de her fantastiske næringsstoffer kan jo omkonverteres, så det kan blive til let optageligt, men med alle ingredienser af næringsstoffer og sekundære stoffer. Og jeg forestiller mig, at det skulle måske være en fødevare, som alle kan benytte sig af, men også i katastrofeområder, hvor det er svært at få næringsstoffer eller fødevare i det hele taget.